Ja, hej NK. Jeg synes lige, du skulle prøve at se det her. Vi snakker om, at dine bremser de er jo meget dårlige, og det er de altså også. De har ikke virket et godt stykke tid. Det er ikke noget med, at de har virket halvt. De har slet ikke virket. Dem her klodserne, de skulle gerne have været til at pille ud med fingrene. Men som du kan se her, så kan det bare ikke lade sig gøre. Så burde man måske kunne gøre det med en skruetrækker. Men det kan du så se, det kan jeg heller ikke. Så næste løsning, det er at tage en dår, og så i gang. De skulle gerne kunne tages ud med fingrene. Der er nummer 2. Det der har ikke været skilt af, siden du har fået bil, det vil jeg næsten garantere på. Så det er afmonteret det hele, og så en rengøring. Men det var på tide. Det var også langt over tid. Men synes lige, du skulle se det.